kompagnon fra Italien kom sikkert, om end ikke fejlfrit, ned i begge gennemløb. Hun vandt sit andet storslalomløb på bare 6 dage og var nær ved 3 sekunder foran den næstbedste. Det er det største forspring i et storslalomløb i 14 år hos kvinderne. Men det er stadig Anita Wachter fra Østrig, der fører World Cup'en sammenlagt. 3 danske alpine skiløbere kæmper om en enkelt plads ved OL i Lillehammer. Arne Hardenberg fra Grønland, som træner her, og så 2 danskere i eksil på skigymnasium i Geilo i Norge, Thijs Broberg og Johnny Albertsen. Johnny Albertsen er bare 16 år, men rangerer blandt de 15 bedste i verden i sin aldersgruppe, og er ifølge norske trænere i Geilo et godt bud på OL-billetten. Det danske OL-krav det ligger på 2 gange under 60 FIS-punkter, altså de internationale ranglistpunktsystem. Og der skal jeg 2 gange under inden den 8. januar. Så i visse løb har jeg været under kravet, så jeg tror absolut på det, at det kan lade sig gøre. I øjeblikket der går Geilo skigymnasie, som jeg går på. Det går nok for uofficielt verdens bedste. Så der er helt sikkert, altså næsten stort set det hele det norske landshold har gået på Geilo her de sidste år. Der er faktisk kun Aamodt og Jakke, der ikke er gået der. Ellers har alle de andre norske løbere gået der. Både på kvindesiden og herresiden. Mit umiddelbare mål for, hvis jeg kvalificerer mig til OL, det burde være at gennemføre også i hvert fald, men også at komme ned og lære en masse. Altså jeg har ikke et mål om, for eksempel, jeg skal være i top 50 eller sådan noget, for det i hvert fald målet, det er i første omgang at komme med og så gøre sig godt, altså komme ned og vise flaget for Danmark. Det er mit mål for OL i hvert fald. Og vi slutter med billeder fra den nyeste OL-disciplin, freestyle hop, hvor USA's Trace Worthington vandt sæsonens første World Cup arrangement i Tigny i Frankrig med blandt andet dette hop. Med freestyle hop er 2 af de 3 freestyle discipliner på det officielle OL-program, nemlig pukkelpist og hop. Vi åbnede Sportnyt med danske EM-sølvmedaljer i curling. Nu lukker vi også med dansk EM-sølv, nemlig til rallykøreren Tim Svanholt, der efter det sidste EM-løb var helt lige med italieneren Fiorde i stillingen. Nu har dommerne fundet frem til, at Fiorde er guldvinder, fordi han har vundet flere EM-afdelinger end Svanholt. Og dermed nåede vi vejs ende på gensyn. Og lottotallene blev trukket her eftermiddag, og dem gentager vi lige. Og det er 7, 19, 26, 31, 33, 34 og 35. Og tillægstallene 11, 18 og 20. Og lad os se prognosen. Der var 6 heldige, der havde 7 vindertal, og de får hver 1.738.999 kroner. 6 vindertal plus tillægstal giver 73.623 kroner. 6 vindertal 4.961 kroner. 5 vindertal 194 kroner. Og 4 vindertal plus tillægstal 54 kroner. Masser af underholdning. Masser af jul og hygge. Masser af overfrankering og helt sjældne frimærker. Masser af præmier. Hjælp os med at hjælpe de andre. Den overfrankering, som du sætter på dit nissekort, den går til Dansk Radiohjælpefond, der stiller tv-apparater op hos syge og handicappede pensionister. Løs gåden. Hvad er det, der falder ned fra himlen som fnug og rimer på blæ? Hent et nissekort på posthuset, hos lottoforhandleren, hos Sportsmaster, i Superbrusen opsælger Kvickly. Eller send dit nissekort, dit helt eget hjemmelavet nissekort, til os, morgennæsserne, postboks 475-0888, København V. Vi ses i radioen mandag morgen. Hør, svigermor, du har vel ikke fået dig en beundrer, hva'? Pjat! Tilmed så har han den frækhed at kræve erstatning for misligeholdelse af kontrakten. Enten er der bare noget helt galt med hende, din nye mor. Så bare fordi du er plumrøden. Eller også er hun gemt noget på kistebunden. Bingo! Så må vi jo lukke. Så nu tog til ham og var sød. Sådan spiller vi det på landet. En frier romantik drama. Astrid,
Hvor bo? Landsbyen. Når hverdagen bliver lidt for spændende. De tog ham. Tirsdag og torsdag på DRTV. Og vi bliver det danske. Her kommer nemlig den danske film fra 1966. Nu stiger den om den ukuelige danske opfinder og flypioner Jakob Christian Ellehammer. Ludmilla Nahr spiller hovedrollen.